Ja. Kan vi vente mere? Hallo. Må jeg byde velkommen i den kommende spisestue på Omsorgscentret Kærbo. Vi har jo fået et rigtig godt traditionelt rejsegildebyggevær. Det er jo noget barsk i øjeblikket, men der er jo sørget for os. Medmindre man vil ud og beundre bygværkerne i den stand, de står i øjeblikket, så er det vist også muligt, men ellers må vi nok hellere blive her. Vi skulle i dag fejre, at der er rejsegilde, og vi har Kooperativ Byggeindustri som arkitekter på denne opgave. Det er jo ikke en sædvanlig situation for Kooperativ Byggeindustri. Det vil jeg gerne bemærke, at de i dette tilfælde arbejder som kommunens arkitektfirma og leder byggeriet. Men ellers er der gået en tilbudsgivning i lighed med, hvad man gør på andre offentlige byggerier. Når vi har gået ind i det her, så er det på grund af en mangeårig erfaring med Kooperativ Byggeindustri, og vi syntes, det var en passende opgave at lade dem prøve kræfterne på en ny måde. Og indtil nu må jeg sige, de har indfriet forventningerne. Jeg håber også, de selv lærer lidt af det, og det kan jo altid være til den positive side. Jeg vil sige velkommen til alle, og jeg vil håbe, at I mindes denne dag. Ishøj Lokal TV har lovet at gøre sit til det, så en gang, når dem, der bor i Ishøj, får lov at bo her på Kærbo, så kan de tage sådan et bånd frem og køre det over det lokale TV og se, hvordan det var, da man holdt rejsegilde i 1977. 78, undskyld. Men vi skulle nu give ordet til ejendomsudvalgets formand, Poul Hansen, som også er formand for byggeudvalget. Værsgo, Poul. Mine damer og herrer, kommunen har inviteret den til rejsegilde. Og vi siger den tak, fordi de vil være med til at festliggøre denne dag for vores arbejdere og vores håndværkere og vores teknikere. Dem skal der rettes en særlig tak til. Der er et gammelt ordsprog, der siger, godt begyndt er halvt fuldendt. Rejsegildetraditionerne er gammel dato. Nogle påstår, at de kommer sydfra, ligesom juletræet. Dog har man fra gamle regnskaber fra Københavns Universitet ved et rejsegilde i året 1543 fundet en post, der lød en tynde dobbeltøl til tømmerne som rejsetynde, pris 2 mark. Hver landsdel har sin form at lave rejsegilde på. De har hver deres form af kransning. Og hvis de forskellige har set den kransning, vi har herude på bygningen, så vil de se, det er den sjællandske kransning. Kransene er vandret. Der er 3 kranse. Og det symboliserer tro, håb og kærlighed. Flaget i toppen, det taler for sig selv. Jeg var engang til et rejsegilde, hvor en vittig sjæl mente, at den nederste krans var arbejderne og håndværkerne. Den mellemste var arkitekterne. Og den lille krans for oven, det var bygherren. Men der er sikkert mange variationer
på at udtale det her. Her i Ishøj Kommune er vi bygherre. Den rolle har vi prøvet ikke så få gange i de senere år, og der er blevet bygget meget herude. Men vores første plejehjem blev bygget i kommunen i 1958. Dengang der hed det ganske vist alderdomshjem. Der var plads til 21 af vores ældre medborgere, men vi var også kun dengang 21 indbyggere i kommunen. 2100 indbyggere, undskyld. I 1966, der byggede vi pensionistboliger, tre boliger, og senere i 1968 og 69 udvidede vi det med fem boliger. Med den store udbygning, som vores kommune har været i de sidste 10 år, har det været nødvendigt at tilgodese vores borgere med en nutidig pleje- og alderdomsforsorg. Derfor godkendte kommunen et af KBI udført skitseprojekt for omsorgscentret den 1. i 6. 1976. Som borgmesteren sagde, blev der lavet samarbejde mellem KBI og kommunen, og vi underskrev kontrakt, hvor KBI var vores arkitekter og tilsynsførende for byggeriet. Der blev lavet prisoverslag, og vi holdt en inputlistation den 31. i 1. og den 1. i 2. i 1977. Kommunen besluttede at igangsætte Kærbo den 5. i 4. 77 for første etappen, og det første spadestik blev taget den 17. i 5. 77. I dag holder vi rejsegilde. Tal er almindeligvis noget kedeligt tørt noget, men vi skal alligevel have nogen med i dag. Omsorgscentret Kærbo har et grundareal på knap 18.000 kvadratmeter, et byggeareal på 6.770 kvadratmeter. Der er anslået en byggetid på 18 måneder, og vi holder til dels byggetiden. Det kniver lidt i øjeblikket, men der er ikke noget at sige til. Der er også koldt derude. Anskaffelsesummen. Den er på 23.912.550 kroner, eksklusiv inventar. Hvad får vi så for de mange penge? Et moderne og et menneskevenligt bygning. Med 40 plejehjemspladser, 25 daghjemspladser og et dagcenter til 75 mennesker. På arealet er der også plads til beskyttede boliger. Og der er i dag projekteret 40 beskyttede boliger, fordelt på 10 toværelseslejligheder til ægtepar på et nettoareal på 54 kvadratmeter. 30 halvandenværelseslejligheder til en person på 45,36 kvadratmeter. Det er det, vi kalder for byggeriets anden etape. Og som Storm P. engang har sagt, det er svært at spå om fremtiden. Men i dag er det første etappen, plejehjemmet og dagcentret, vi holder rejsegilde for. Og jeg takker på kommunens vegne endnu en gang arbejdere, håndværkere og teknikere for et godt påbegyndt arbejde og beder selskabet med mig udbringe et trefoldigt leve for omsorgscentret Kærbo. Det længe leve! Hurra! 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 Så vil direktør Rostock komme herop. Som borgmesteren rigtigt sagde, så er vi kun arkitekter, men vi er også ingeniører, og vi er også byggelederfirma. Det passer meget godt med min gamle tradition i KBI, som siger, at vi kan lave alt fra at rense tagrender til at bygge byer. Det er første gang, at vi har prøvet det der kun at være arkitekter. Vi er normalt en hel masse mere end arkitekter. Vi er hovedentreprenører, vi er totalentreprenører, og vi er en hel masse mere. Men jeg vil gerne benytte lejligheden til at takke for den tillid, som Ishøj Kommune har vist os ved at give os et arkitektarbejde. Det arkitektarbejde har vi prøvet på at gøre så godt, som vi kunne. På samme måde har vi lavet ingeniørarbejderne og byggestyringen, og det vil vi endnu en gang
gerne takke Ishøj Kommune for at have givet os. Det er klart, at den opgave, som Ishøj herved har givet os, er noget anderledes end den, vi plejer at gøre. Hvor vi plejer at have hovedentreprenør siden, så har man denne gang måtte lave en licitation, og det har vi fundet os i som de gode teknikere, vi prøver på at være. Vi har lavet den bundne licitation, og vi har haft den glæde, at der var mange af dem, vi ville have spurgt, som var blevet billigst alligevel, som blev billigst i den situation, som vi nu stod i. Og det vil jeg gerne takke dem for, som har givet de der tilbud. Men jeg vil også gerne som tekniker have lov til at takke alle de andre håndværkere, som har været med til at rejse dette hus. Vi kunne i og for sig have holdt et rejsegilde op på taget, fordi det der rejsegilde her, det adskiller sig fra mange andre rejsegilder ved at være et, hvor der virkelig er rejst nogle spær. Og når vi ikke har gjort det, så er det på grund af kulden og på grund af årstiden, eller omvendt. Og vi kunne, som sagt, have holdt det op på taget og holdt et rigtigt rejsegilde for dem, der har rejst husene op og stå fra nu af og frem efter. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at takke alle de medarbejdere, vi har haft i KBI, som har deltaget i det her projekt og som har udført et glimrende stykke arbejde, synes vi i hvert tilfælde, og vi er glade for, at Ishøj Kommune udtrykker det gennem sin borgmesters udtalelse om, at man er glade for den indsats, vi har gjort. Og med disse ord, så vil jeg gerne bede forsamlingen om at udbringe et leve for Ishøj Kommune, fordi uden den tillid, som ligger i, at kommunen har vist os den tillid, og uden dette var det ikke blevet til noget. Men det er blevet til noget nu, og det er vi glade for, og vi håber, at vi kan samarbejde. Ganske vist har man ikke ret mange grunde, ret meget mere i Ishøj, men det, der kan være tilbage, det skal vi nok ordne, hvis man synes det i Ishøj Kommune. Og med de ord vil jeg gerne have lov til at lykønske Ishøj Kommune med dette plejehjem, som har fået en lidt jeg vil ikke sige krank, det har fået en glimrende skæbne på den måde, at det startede jo oprindeligt som noget meget indviklet noget med samarbejde med Københavns Kommune, og så skar man igen med Ishøj Kommune og sagde, nu gider vi kraftknus med ikke mere, nu bygger vi det plejehjem. Og jo før vi bygger det plejehjem, jo billigere bliver det, sagde Mark. Men med disse ord vil jeg gerne takke for tilliden til KBI og som er vist af Ishøj Kommune, og bed forsamlingen med mig om at udbringe et trefoldigt leve for Ishøj Kommune. Det er længe leve. Hurra! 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 Bagefter. Det er mange år siden, det sociale udvalg første gang drøftede spørgsmålet om at opføre et omsorgscenter. Og det er mig derfor en speciel glæde som formand for socialudvalget at være med til dette rejsegilde i dag. Det sociale udvalg og jeg ser med forventning frem til byggeriets afslutning og omsorgscentrets ibrugtagen. I de år, der medgik til planlægningen og udarbejdelsen af projektet fra centret, deltog det sociale udvalg aktivt i dette arbejde. Under KBI's kyndige vejledning besøgte det sociale udvalg og kommunens teknikere en række forskellige plejehjem og omsorgscentre, og man samlede derved et rigt erfaringsmateriale, som kunne indgå i planlægningen. Vi finder, at vi får et meget moderne og velindrettet center, der også indeholder meget betydningsfulde miljøværdier for de kommende brugere. Virkeliggørelsen af dette center markerer et højdepunkt for udbygningen af kommunens forskellige sociale og sundhedsmæssige ordninger og institutioner. Udvalget takker hermed alle
de, der har medvirket til centrets opførelse, for den indsats, der er gjort, og for det gode samarbejde. Tak alle sammen. Mit navn er Poul Jensen. Jeg er daglig leder af Murersvendenes Aktieselskab. Først en tak fra mandskab og firmaer for markeringen. Vi er glade for at komme lidt ind i varmen. Jeg synes nok, man tør sige, at byen herude i disse dage svarer til sit navn, Ishøj. Det skulle måske lige en lille tilføjelse til. Stormfulde ishøjder ville nok passe bedre. Så begynder jeg forfra igen. Herr borgmester, ærede udvalgsformænd, hvor jeg der var en kvinde, herr arkitekt Palle Rostock, herr ingeniør Palle Rostock, tak for godt samarbejde. Det har været en kedelig arbejdsplads herude. Alt er gået efter programmet. Så at sige første gang, jeg er her. Som chef for klageafdelingen kommer de steder, og kun de steder, hvor der er noget galt. Tak fordi der ikke har været det herude. Det skyldes også en fortræffelig byggeleder. Vel, han giver ikke ved dørene. Vi skal fægte noget med ham, hvis der er et eller andet, der ikke står beskrevet. Det har du nu ikke været meget af. Men han får det til at køre. Det er vi meget glade for. Også er vi det stolte af. Fra vores side, der kan jeg ikke tage alle mine kooperative kolleger med. Men vi er i hvert fald, fra hvor jeg kommer, glade for, at vi følger Rostock i tykt og tyndt. Især det tynde. Når han nu ikke er hovedentreprenør, så plejer vi at følge med ham. Efter en dygtig reduktion af prisen, her har vi kunnet klare os uden, om jeg så må sige, den medhjælp, der kunne komme derfra. Ishøj Kommune, vi har bygget skoler, nu plejehjem, vi er tagdækkere herovre på den ganske interessante bebyggelse, som folk jo valgfarter har ud for at se. Vi er glade for det. Vi tror ikke, det er kommunevalget, der gør alt den aktivitet, for så kunne vi ønske os valg hver år, herre borgmester. Vi håber, at det bliver en fortsættelse ude i kommunen. Som sagt, vi er meget glade for at virke her. Håber også, at I får gjort så mange børn, så vi kan udvide Vejlebroskolen endnu en gang. Vi har som sagt arbejdet som bare nok sagt for at komme ind i varmen. Vi er glade for alle disse private folk, som vi vel er klar over, hvad håndværkerne ikke altid er, hver på deres felt har gjort en indsats for, at dette her blev sat i gang. Vi er glade for, at I kommer herud i dag og ser lidt af vores forhold. Til også jeg har engang selv været en svend og kender til svendeskikke, som skrevet står i sangen, for det er sgu koldt. Vel er det kun en halv eller en hel grads frost i dag, men der kan man se lidt om, jeg tror, det var udvalgsformand Poul Hansen, der sagde, at der var et par dage, der knirkede. Det er også rigtigt, Poul Hansen. Vi måtte nemlig gå i kælderen, og der er vi altså 3 dage foran. Så er vi til gengæld 3 dage bagefter heroppe. Sørger du for godt vejr, så sørger vi for at komme 8 dage foran. En udgang. Tak for arrangementet. Og jeg synes nok, at håndværkere, firmaer, en udgang kan udbringe et leve. Det skal være for en god anden halvleg. Lad os prøve at følge det op, Poul Hansen sagde. Godt begyndt er halv fuldendt. Det sker i håbet om en god, snarlig og rigtig afslutning. Så lad det leve. Det leve. Og da der ikke er nogen af de øvrige, der har sagt, så vil jeg afslutte med skål.
og få sin aftensmad. Kraften snart over larmen op. Vi er nødt til langt til med.